Yes. Så fik jeg spist min chips færdig. Jeg vil lige ud og vaske hænder, der er helt fedtet ind. Perfekt vejr derude, der er det. Så men det må det jo så bare være. Så der kommer 100 dage mere sådan noget. Til sommer her. Hvor jeg sikkert heller ikke har nogen penge så. Men altså, det er ikke løsningen, jeg bare tømmer min kasse lige. Godt. Gå ned på tår og hæve 1000 kroner. For en af mine kasker lidt tømme, så kommer, den jo, kommer jeg aldrig ovenpå igen jo. Så et eller andet bliver hun nødt til at gøre, så kan jeg måtte gøre det næste år. Jeg har nogle penge næste år, måske. Så er det bare ærgerligt, så spild så mange år lige her nu. Sidde 20 år klode i lejlighed, jeg er jo spildt 20-25 år. Så det er bare så en ekstra dag ordentligt, de andre mange 1000 dage, det er kun 3 år jo. Hvor mange dage er 20 år, den er rimelig mange dage, tror jeg. Der er 365 dage i året gange 20. Ja, det er 7.300 dage, jeg har spildt cirka 7.500 dage eller så. Bare rang rundt hjemme her. Det er sådan rimelig mange dage, så jeg trænger altså også til at komme ud. Efter at have været rundt 7.000 dage alene hjemme. Så bliver bare så ikke i dag. Så, altså ikke fordi jeg nyder det her. Men jeg har stoppet med at ryge og drikke. Så jeg har ikke de der. Jeg har ikke de ekstra penge før til juli. Vi er så stadig i maj måned. Ikke i juli måned nu. Så. Det er solen, og så bare skinne 30 grader hver dag i med 6 uger så. Så har jeg nogle penge til julet, så regner det sikkert en måned. Så det må du så bare gøre det. Jeg er nødt til at holde mig til mine egne planer der på den måde. Så fordi solen skinner i dag, skal jeg ikke sætte mig hen og spise pizza og cola på min kreditkort. Eller fadøl og sådan. Så vi laver frikadelle i morgen med ris.